Her i bygningen skal vi møde nogle mennesker, som der bygger nogle Star Wars-relaterede kostymer, som, jeg vil ikke kalde mig selv den største Star Wars-ekspert, men lad os se, hvad det handler om. Jeg tror, kom ad, den her vej. Jeg tror, det, nej. Okay, jeg er usikker på, om det er den her vej, men jeg tror det, men lyset fungerer desværre ikke, men vi prøver os frem. Vi går lidt længere og længere ned i afgrunden her. Det begynder ikke så meget at blive Star Wars-relateret, som det bliver mere sådan Paranormal Activity-relateret. Film i hvert fald. Roskilde Festival. Jamen, det er god timing, vi er i Roskilde, men jeg er sikkert, det er noget Star Wars her. Star Wars! Luke! Jeg er din far. Eller jeg vil meget hellere have min mor. Mor! Hørte I noget? Jeg tror ikke, det var dernede. Lad os prøve at gå den anden vej rundt. Jeg kan lukke mad den her retning i hvert fald, måske. Det er ikke den retning. Lad os gå den anden vej. Jeg tror, vi er inde på noget, der rigtigt her. Lad os prøve at se, hvad det handler om. Jeg står her sammen med Rasmus, som er næstformand for klubben The Forbidden Armory. Forbidden Armory. Og hvad er det helt præcis det, I laver her? Jamen lige her for tiden, der er vi i gang med at forberede nogle stormtroopers, som vi skal bruge til filmpremieren på The Force Awakens. Må man spørge, hvor længe tager det egentlig om at lave sådan en imponerende dragt som den her? Fordi man kan se, der er meget detalje i det faktisk. Det er der også. Normalt så tager det 2-3 måneder at lave dem, men når vi er lidt tidspresset, så går det lidt stærkere. For at blive en del af den her klub her, skal man til ligesom klare en eller anden form for nørdeeksamen? Altså ligesom, hvor kommer Chewbacca fra, og havde Leia rent faktisk en BH på under optagelsen af Star Wars Episode 4 og alt sådan noget ting? Det ved jeg faktisk ikke, om hun havde. Nej, okay. Det havde hun ikke. Det var faktisk et rigtig godt spørgsmål. Det kunne vi godt finde på at lave på et tidspunkt, men nej. Kan du sige, jeg dør som en jomfru på Wookiee-sprog? Når Han Solo han er ude at købe en bil, hvad spørger han så bilmenneskerne om? Harrison Ford. Må jeg godt prøve hjelmen her? Ja. Det er virkelig imponerende. Ja. Jeg tror, mit hoved er lidt for stort til den her. Jeg tror, du er dumpet som stormtrooper. Som Rasmus, kan du ikke lige meget kort vise os processen af, hvordan I laver sådan af de her stormtroop-dragter? Det gør jeg sagtens. Det første sådan sted, vi starter, det er faktisk vores vakuumformer, vi har stående her. Det er den her, der varmer plastikken op, som sidder i en ramme, som vi lægger ovenpå her. Når den plader sig når en vis temperatur, så er det, vi tager den over til bordet her, hvor vi så trækker vi den faktisk ned over vores form her, som så suger luften ud indenunder, så det klæber sig til delene. Det er sådan, den ser ud, efter vi har formet den. Der ser det sådan her. Nice. Dejlig og hård. Og så efter 1000 timers arbejde, så ender man som med en af de her. Ja. Okay, jamen Rasmus, jeg vil sige 1000 tak for rundvisningen. Skulderklap til dig, og skulderklap til dig også.